Jeg sidder her med Siggy, hun er en King Charles Cavalier, og hun er 15 måneder gammel. Og det er jo ikke for sjov, at jeg sidder i den her kørestol. Det er jo simpelthen fordi, at det skal gøre far også. Han sidder også i en kørestol. Og derfor så træner vi jo selvfølgelig også, når det er, vi laver kørestol. Og det her, som vi sidder og laver nu, det må man gerne. Fordi det er jo hyggeligt, når man nusser med sin hund. Ikke? Det vi skal opnå her, og det I også kan, I kan i øvrigt også se det inde på vores online hundetræning, inde på vores hjemmeside. Det vi skal nu her, det er, at vi skal arbejde med det her placeboard, der er hernede. Prøv at det er bare sådan en badeværelsesgulvtæppe. Altså, eller det hedder det ikke, men badeværelsestæppe, hvad hedder det, ikke? Men vi bruger det som placeboard. Vi kalder det bare for en kurv. Det er jo ikke, fordi hun ikke har en kurv. Det har du, ikke også, skal. Og den transformerer man bare det her tæppe, altså den her kurv, over til kurv, over til den anden. Så vi bruger ordet kurv hver gang. Nu skal jeg bare se, nu tager vi hende lige ned, så hun egentlig bare lige får lov at være dernede. Så kører jeg lige en tur, så den bare lige. Bum, bum, og hun er der bare. Sådan, hun er der bare. Jeg kører over på den her side herover. Og her. Kan se, hun sætter sig allerede. Uden at jeg siger kurve, ikke? Hun leder efter den, fordi at det, der er blevet trænet, det er, at der blev smidt godbidder hernede fra starten af. Så det er derfor, hun går med snotkassen dernede. Men nu skal vi have det der med, at hun bare sidder der, kigger op lige så stille og roligt, og vi så giver hende en godbid lige så stille og roligt. Det er det, det handler om. Det handler om, at når vi siger kurve, så går hun hen og sætter sig på kurven og egentlig kigger op. Ikke at hun går og søger, hvor er godbidden, for godbidden skal flyttes fra tæppet nu, som vi har brugt, hvor vi bare smidt den dernede, så man kan se. Og frem til, at det er, at hunden sådan set kigger på os. Go. Og det, der ligger, det er, at jeg skal være mere verbal med hende her, fordi det, far kan godt bevæge armene, men han er svært ved at bevæge fingrene. Så han kan godt få en god bid op, ikke? Men det, så det er jo vigtigt, at det er normalt, så er det jo visuelle, og det er super nemt, at de kigger efter, hvad vi gør. Men her, der skal vi bare også arbejde på, at det er, at hun skal høre efter, hvad vi siger. Altså være mere verbal, ikke? Så ordet kur, det skal med på, ikke? Nu sidder hun og forventer at få for at sidde der, ikke? Jeg siger, hun har ikke røven helt inden, så jeg siger egentlig kur og trækker hende frem med den. Sådan. Så jeg egentlig har trukket hende ind. Kan I se det? Nu har jeg trukket hende ind på tættet, så hun ikke sidder med ballen halvt ude. Der. Sådan der. Det er vigtigt, det er der, de får den, ikke? Sådan. Kom, skat. Kom. Så går vi en tur. Hende og jeg, så siger hun, ja, det er spændende, skat, men du skal ud og lege med de andre. Nu er vi jo så bare herinde i et rum, ikke? Og hun siger, det er jo super interessant at være i nærheden med alt det her. Ja, du vil gerne op, skat, ikke? Ja, der plejer at komme. Så går hun en tur med mig, det er jo hyggeligt. Sådan der. Jeg skal jo egentlig bare være der. Nu går jeg hen og siger, kør igen. Go. Og stiller mig foran den i stedet for. Sådan der. Kan I se, det her, vi kalder det for et placeboard. Om du kalder det kurv, tæppe, placeboard eller Rasmus Klump, det er sådan set ligegyldigt. Bare du husker at sige det samme hver gang. Vi vælger at sige kurv, fordi hun har en donut. Og hvorfor bruger vi så ikke donuten, skal I sige. Det er de der donut, hvor de ligger med de der lange hår ned i, som er rigtig hyggelige. Hvis vi skal starte på en måde, hvor at hunden skal have succes, og det skal vi altid, så skal den jo kunne se, altså der vil vi bare starte med at smide den. Der kan hun jo se den med det samme, og så siger hun, nå, det er fint. I donuten, der er sådan nogle lange hår her. Og det vil sige, når jeg så smider den ned i, så skal hun lede efter den. Og så går det pludselig ind og bliver en leg, en søgeleg, i stedet for, at det er, at hun skal blive på tættet og bare være der, ikke? Så derfor skal hunden altså kunne se godbiden, når det er, at vi laver placeboard. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Sådan der. Jeg går væk fra hende igen. Egentlig bare køre. Så kom, skat. Så skal hun lige hen og sige hej til publikum. Sådan der. Jeg kan godt se, at hun man har en værdi. Altså hun kigger på en og siger, hey, det kan betale sig alt det her. Hun hopper op. Jeg vælger. Jeg ved godt, at far godt vil have, at hun hopper op, og man kan tage hende op og de her ting. Jeg vælger bare at ignorere det, fordi at jeg synes jo, de skal gøre det på kommando, ikke? Nu render hun rundt der og snuser. Det er rigtig hyggeligt. Altså, så kan jeg tage hende med hjem på tæppet. I kan se, hun gør det allerede af sig selv, garanteret. Sådan der. Kurv, skat. Og bliv. Kan I se det?
lige pludselig så har det der tæppe, det har bare en værdi. Det her tæppe, det her placeboard, den her kurv har langt større værdi end de her havemøbler, der, eller havehønder, der ligger rundt omkring. Hun var lige op på den her henne. Men det er jo ikke det, der er interessant. Det er det her tæppe, der er interessant, altså kurven. Jeg vil prøve at se, om jeg kan få hende på lidt større afstand nu her, hvor jeg egentlig lige inviterer hende med ud. Kom, skat. Kom, Siki, kom. Ja, det er godt. Så stiller jeg mig på den her afstand. Så venter vi, for det handler også om at være tålmodig. Hvad gjorde hun lige der? Prøv at se, her der er 2 meter. Der er 2,20 meter derhen, herfra, og derfra mine fødder, og hen til hende. Hun vælger selv at gå derhen. Jeg kører selvfølgelig hen til hende. Jeg gør ikke så meget ud af det. Bare rolig skat, jeg kører ikke ind i dig. Så er der den her, og så går jeg væk. Og den måde laver vi det længere og længere til. Det vil sige, jeg kører væk igen. Sige, kom skat. Kom. Sådan. Når vi klikker, så er det også hyggeligt, ikke? Igen, jeg venter, til hun sætter sig ned. Sådan der, så får hun den. Nu er jeg måske 4 meter væk. Og jeg venter bare. Og det, jeg gør nu for at få hende til at gøre noget andet, altså for ikke at vælge mig, det er, at jeg ignorerer hende. Det vil sige, jeg kigger ikke på hende, jeg rører ikke ved hende, og jeg siger ikke noget til hende. Så bliver hun sådan lidt, hvad skal jeg så? Og det er Bettina, der står og filmer. Hun har også trænet rigtig meget med Sigge. Så Sigge siger, det kunne også være, der var noget med hende. Det gjorde hun lige i starten før. Så siger hun, nej, jeg sætter mig lige ned og venter. Prøv at hjælpe hende med at sige ordet til hende. Medmindre hun går derhen selv. Det er suverænt, hvis hun går derhen selv. Sigge, gå. Sigge, gå. Sådan der. Så kommer jeg selvfølgelig. Lige så stille og roligt, stopper foran hende og belønner. Jeg skal være sikker på, du godt skal blive. Jeg skal være sikker på, at det er det verbale ord, kurv, der sidder fast. For normalt, så er det bare vores bevægelser og vores godbidder, der gør det. Og derfor skal vi huske at sige det her ord, kurv, hele tiden. Men I og far er lidt med fingrene, ikke kan dreje og gøre på samme måde, så skal det være det verbale. Der er ikke så meget rafler om. Det skal være det verbale. Vi gør det lige igen. Kom, skat. Skal se. Ja, sådan der. Sådan der. Jeg går faktisk lidt længere væk nu her. Bum. Det var langt væk. Nu er vi på 5-6 meters afstand. Tror jeg. Igen. Jeg vil bare lige låse den, så hun ikke kan flytte mig. Så venter jeg. Jeg kunne også godt tænke mig, at hun selv gjorde det af sig selv, ved bare at gå derhen. Fordi det er også sådan en rigtig fed, okay, så er du rigtig langt, skat, når du går hen og gør det af sig selv. Ikke? Det er ikke sikkert, at vi kan nå det på den her video, men så træner vi bare videre med det. Nu går hun rundt og snuser. Hun vil sikkert komme herhen igen. Ikke? En kattelem. Hun er sgu næsten nok så lille, at hun kan komme ud af den. Sigge. Det skal du ikke, skat. Ja, det var godt. Se, det var også dygtigt, men jeg vil gerne have, at hun sætter sig ned. Hvordan det er. Sige. Gå. Jeg kan godt pege, for det kan far også, altså pege med armen. Gå. Gå. Se, det hjælper ikke. Så venter vi. Så ved vi, at 4 meter, der kan hun godt. 6 meter, det er besværligt. Men det vi kan, det er, så går jeg selvfølgelig lidt tættere på. Fordi vi vil gerne have succesen, ikke? Så jeg går hen på mine 4 meter, som var her. Gå. Så prøv igen. Gå. Sigge, gå. Så må vi tættere på igen. Det var det, hun tror, de kommer ud af mine hænder. Sådan der. Der var vi på de 2 meter. Så prøv at høre. Det, der er vigtigt, det er, at vi får succesen. Og ikke bare sige, nej, så kan hun ikke. Så 4 meter kunne hun lige på. Så går vi på 6 meter. Så kunne hun ikke blive. Så går vi tilbage til 2 meter, og så arbejder vi på 2,5 og 3 meter. Ikke? Så det er det. Så det er altså måden, hvor det er, at I kan transformere det her ord kurv hen til jeres ord kurv. Så jeg træner videre med hende.
Og det kan I også selv gøre derhjemme. Husk, det kan I også gøre inde i vores academy, inde på vores online hundetræning. Så god træning til jer, så hygger vi videre. Kom skal.